Pig.
Apple. Bank. Boom. Pom. Repeat up.
Ej, ring. Det må du lige kære her. Der er et arbejde, du har været om. Og der er et arbejde, du har været om. Ja. Jeg var kæret op ad døren. Du er ikke godt. Jeg du er ikke godt. Du på dig ikke godt. Det må være pæt. Det er... Hvad er ting? Det bliver et par. Du Det er bare det, man.
my dibbit boom. Good day.